Så er det blevet mandag i vores sommerhusferie, og i dag så er der så kameraet med på en lille oplevelsestur, vi skal på. Og i går var vi også ude at se noget, men der tog jeg så ikke kameraet med, men det fortrød jeg så lidt, fordi der var vi i Æbeltoft og se Glasmuseet, og det tror jeg måske ikke var så interessant, men det var det så alligevel. Vi fik sådan en guided rundtur, hvor vi fik information og viden om en masse sjove ting og sager, og det var faktisk rigtig spændende. Men i dag, der skal vi jo se noget, som der måske er nogen af jer, der kunne finde lidt interessant. I dag skal vi nemlig se, om vi ikke kan få noget kulturel oplevelse, fordi at i dag så er vi nemlig taget på herregården Gammel Estrup. Og her skulle gerne være en masse spændende ting at se. Thank you.
Jesus, der der der.
Nu kunne jeg godt have filmet en masse andre sjove ting og sager på vores tur der til Gammel Estrup, men det valgte jeg så ikke at gøre, fordi at der er rigtig mange ting, man kan se på. Og nu er det også sådan, at samtidig med, at man får adgang til det der Gammel Estrup, så får man også adgang til noget af det, de kalder for det grønne museum, hvor nogle af optagelserne også var fra. Jeg synes, det der Gammel Estrup og det grønne museum, det er et rigtig spændende sted at komme hen. Nu har jeg så godt nok været der før, men det er så mange år siden, og de har så fået nogle nye, spændende og sjove ting, og man kan også sige, at hovedbygningen der på Gammel Estrup Slot, eller hvad man vil kalde det, havde også ændret udseende rigtig meget, hvilket var lidt spændende at se. Og så fandt jeg så også ud af nogle sjove ting, fordi at nu har jeg på nogle af mine film snakket om, at jeg aldrig nogensinde har set Oliver Traktor i Danmark, men nu var der jo lige sådan en Oliver Traktor på det der museum der på Gammel Estrup, så fandt jeg så ud af, at der er der i hvert fald en af dem i Danmark. Og samtidig med, hvis der var nogen, der lurede den der kartoffellægger, som var lige her til allersidst på det sidste filmklip, så vækker den så nogle minder fra min både barndom og min ungdom, fordi at sådan en kartoffellægger lige nøjagtigt magen til havde min morfar. Og den har jeg siddet bag på sådan lidt mange timer for at være sikker på, at der kom kartofler i alle de der små kopper, der er sådan et afstand mellem kartoffelplanterne i hele rækkerne der, var den samme hele tiden. Nu håber jeg, at I synes, at det her, det var spændende.